Mit navn er Peter A. Knudsen, og jeg er bestyrer hos Fitnessmaster i Lystrup og har undervist børn, unge, voksne og ældre i over 18 år. Der er sket en mangfoldighed af gode tiltag hos os, og flere er på vej. Blandt nogen kan nævnes en ny hjemmeside, samt vi har stablet et stærkt instruktørhold på benene, og det har været noget af en kamp. Instruktørernes kompetencer de er ekstremt vigtige for os, så de kan undervise dig og vores andre medlemmer på en sådan vis, at de føler jer professionelt behandlet og velkommen hos os. Vi har gjort en stor indsats for at få ekstra hold ind på programmet i denne sæson, og vi har været særdeles kritiske, når det kommer til ansættelseskravene hos instruktørerne. Vi har selvfølgelig cykling stram op, zumba, crossfit, som er vildt fedt og hårdt, og så byder programmet også på mixed cardio, flex, pilates, karate, og vi har hele tiden nye hold på vej. De fleste de kommer og går, når skaden er sket, og det er på den ene side trist at se gang på gang, at mennesker kommer ned til mig med skader, som faktisk nogle gange er livstruende, og på den anden side frustrerende at vide, at det ofte kunne være undgået med få timers ugentlig træning. Det er rygproblemer, vi tit står med, og der går jo tusindvis af mennesker rundt med ondt i ryggen, grundet svage muskler i ryg og lænd. Og de egne rygøvelser, de tager blot nogle få minutter at udøve på vores maskiner og redskaber. Og selvfølgelig med den rette vejledning, så vil man hurtigt kunne mærke en forbedring i sine muskler og led. Og jeg har ikke tid. Det har jeg hørt flere gange, end jeg husker. Og jeg siger altid, at de fleste de bliver overrasket over at se, hvor travlt USA's præsident han har. Men på trods af det, så træner han dagligt 45 minutter. Så drop undskyldningerne og kom i gang. Hvis ikke hos mig, så rundt om søen. Fitness det er ikke for hårdt, men livet er derimod for kort. Tænk på jeres familie, jeres børn, børnebørn, venner og kollegaer, der alle er afhængige af jeres hjælp og ressourcer i dagligdagen. Hvad sker der med dem, hvis I bliver syge? Og hvad med jer selv? Hvordan vil I takle det? First things first. Jeg vil godt give alle nye medlemmer en uges fri fitness her hos mig, for at vise, hvor godt man får det af at træne, ikke bare fysisk, men også mentalt. Og I kan få fat i mig på mit mobilnummer, som står nedenfor. Og tager jeg den ikke, jamen så læg en besked med dit navn og telefonnummer. Eller endnu bedre, kig ned i center inden for vores åbningstider. Jeg håber, jeg ser jer. Hej for denne gang.